Hej alle sammen. Jeg har lige været til forpremiere på En Chance Til. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der blot. Og jeg vil bare sige, at I godt kan glæde jer. Jeg er stadig fuldstændig gåsehud, og jeg er sådan helt mundlam over den. Den var fuldstændig fantastisk, men samtidig også meget hård. Men læs mere her på bloggen, hvor jeg kommer til at skrive om den. Vi skal have ind for et eller andet. Han kan jo ikke have et barn. Han ender med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet ellers er sundt og rask, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der blot. Er han død? Har I slået ham ihjel? Det gør mig sådan som mig. Jeg ikke skal bare. Jeg er en dårlig mor. Men jeg har aldrig gjort det. Tænk at han kom. Jeg skal nok få det her at fungere. Jeg skal sikkert gå. Hvis vel, jeg er ikke gået. Hvad er det, søren er blevet kidnappet? Jeg tror, jeg vil stå lige om det. Hvad fanden er det, du har fucking givet? Hvor er han? Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han? Han er ikke død. Alt er fint. Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det kan jeg.